Kom så tid til gymnastikøvelser. Så er vi i gang. Ja, så er vi klar. Der skal være balance mellem de fysiske krav, du har på jobbet, og din krops fysiske kapacitet. Så er der mindre risiko for problemer med dine muskler og led. Og har du overskud, smider du dig ikke bare træt på sofaen, når du kommer hjem. Balancen mellem krav og kapacitet afgør, hvilken arbejdsevne du har. Hvis der er for høje krav i jobbet i forhold til den fysiske kapacitet, forringer det din arbejdsglæde og øger risikoen for smerter i muskler og led. Din arbejdsevne kan styrkes på flere måder. Arbejdspladsen kan tilpasse opgaverne, så de passer til det, du magter. Det kan for eksempel være, at der skal anvendes hjælpemidler, eller at arbejdet skal organiseres anderledes. Du kan forbedre din egen fysiske kapacitet ved at træne muskler og kondition. Men det er ikke enten eller. Den bedste løsning vil i de fleste tilfælde være at se på både krav og kapacitet. Det var dagens træning. Så er der god samvittighed. Det tager kun 3 minutter, og vi vil så gerne have, at du gør det. Og hvis du har mere tid, kan du gå ind på EKNet og se Esbjerg Kommunes mange andre motionstilbud til dig. Så går jeg ind på EKNet, og så trykker jeg her på medarbejder. Og så herover i menuen i venstre side, der trykker jeg på motion. Hvorefter der herinde i midten åbner sig et væld af muligheder lige fra Bramming Fitness Center til træningscenteret i Gørding. Og hvis jeg scroller lidt ned, kan jeg også se lidt info om Vestkystløbet, som jo er her den 1. juni.